spørgsmål. Ja, jeg er jo glad for, at du starter derude, hvad vi skal opnå. Ja. Og det, som vi står et stykke herfra, jo. Så kan du give nogle eksempler på, at vi er på vej til det der? Er der noget, som siger os, at det er et eller andet, der sker ud i fremtiden? Eller er vi i gang lige nu med at skabe det der? Ja, jeg tror, at vi er i gang i samme grad, som vi befrier os fra flokbevidsthed. Ja. Og begynder at tænke selvstændigt. Ja. For mennesker i mig er suggereret. Ja. Og man er suggereret, at for eksempel når moren genom Europa fallt, så trodde man, ja, nu er det kun markedsøkonomi som bliver. Altså, nu har det vist sig, at kommunismen den dog ikke. Men det var jo ikke noget rigtig kommunism. Det var jo ikke noget rigtig kommunism. Så det er at blive befriet fra flokbevidstheten. Og så kan man godt genomskue det hele med analyser. Altså, man må jo spørge sig selv, er det retfærdigt? Er det lighet mellem mennesker? Om man siger, at alle har den samme værdi, hvorfor er det så, at nogle kan tillades at være rige og andre fattige? Så, men det er klart, at det findes jo små tendenser, men det er jo stort modstand fra det konservative, fordi at de vil beholde